What's up, guys? I dag så laver vi meme stretch. Vi skal igennem en skybase, og vi må ikke bevæge os. One chest challenge og alt muligt mærkeligt. Der er 5 forskellige memes af der. Og lad os bare sige, der sker altså nogle lidt sindssyge ting. Den her video, den tog også mega lang tid at lave. Så jeg håber virkelig, at de synes, den er god. Så i dag skal vi skybase, skal vi. Jeg tænker, at vi lander sådan et sted sådan herude. Der er mange gode mats, og så bygger vi os omkring ind i zonen, ikke? Omkring her. Og så lad os bare se, hvor langt vi kan komme med en skybase. Altså, det er nok en af de ældste memes af det strat. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Det er nok første gang, jeg har prøvet at lave sådan en video her. Okay, det skal nok en rimelig pislanding, vi får. Det er fandme ikke ret godt, det der. Jeg ved ikke, om jeg har set det, men der er virkelig mange sådan pros og sådan noget, der bruger den her sådan deres AR. Og det, jeg fatter ikke. Jeg synes, den burde være så dårlig. Hold lige at skrive i kommentaren, hvad I synes om den. Og lad os se, om den virker på ham her, eller om han... Wow, det var dumt, det der. Det er nok også lidt dumt, jeg bruger match lige nu af det. Hvor fanden er han henne? Er han gået ned, eller sidder han bare? Okay, han er der. Er du okay? Okay, det var i hvert fald en bot, det der. Eller ej, det var sgu bug af ham selv, var det. Og vi holder lige en shotgun her i starten, til lige, hvis vi møder nogen. Men vi vil rigtig gerne have en sniper, vil vi. Den anden bliver... Jeg kan helst have nogle vinger til at redde os, hvis vi falder. Oh my god. Ej, er der ikke noget er der ikke noget sigtekund? Fuck! Ej, der er ikke noget sigtekund på. Ej, det er fandme ikke godt. Jeg ved ikke, om I har hørt det, men sniper uden sigtekund, det er faktisk ikke, fordi den er ret god. Okay, det skal nok være med på igen. Hvad er det her? Jo, jeg vidste ikke, der var keycards med. No. Okay, det gør ikke, fordi det er en god brus. Ja, den er nok bedre. Er den ikke det? Flere shockwaves. Jeg ved ikke noget. Jeg er inde og prøve at skyde mig ned og bare mega dårlig til at ramme noget, fuck. Kom nu. Giv mig det. Du skylder mig det af en eller anden grund. Ej, okay, den ramte altså. Fuck. Og så chiller vi bare her. Det er der ingen op der, altså. Okay, højt op.
Jeg mener det, hvis jeg bliver snipet, mens jeg sidder heroppe, så bliver det skadet. Medaljon herovre omkring. Der er sgu ikke nogen. Nej. Red mig. Hvis du ikke redder mig, Shockwave. Hvis du ikke redder mig. Okay. Hvorfor? Nå. En 12. plads med Skybase. Lad os se, om nogle af de andre kan klare det bedre end det. Okay guys, den her gang, der skal vi lave The One Chest Challenge. Jeg ved ikke, om I har hørt om den, men det er, hvor du kun må åbne én kiste, og det er altså det loot, vi får i den kiste. Vi må bruge hele gamet. Vi må godt bruge healing, vi finder rundt omkring, og medaljoner og sådan noget. Men altså ikke våben, shockwaves, vinger og sådan noget. Så vi prøver at lande over ved Mount Olympus, og så ser vi, hvordan det går. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg føler med det her. Ja! Okay. Okay, det var nogle bots der. Vi har ingen våben. Oh my god. Somebody. Jamen, der er så meget recoil på det her sigtekorn, er der. Åh. Hey. Personlig rum, ikke? Personlig rum. Hey. Personlig rum, ikke? Hey. Hvorfor har jeg en A'er og nærmest ingen skud til den? Oh. Nå, han havde sådan. Nå, okay. Altså, det var fint nok, men det er bedre Skybase end The One Chest Challenge. Lad os bare sige det. Okay, så det her game her, der skal vi, der må vi altså kun lave bushcam strat. Så kun buske må vi være i. Så en busk til busk skal vi være. Så rigtig campers. Okay, der er fight lige foran, og så er der. Skal vi se, om vi kan spotte dem her fra busken. Wow. Jeg kan ikke se ham. Om er der synes ikke. Nej. Jeg har faktisk 2 skud tilbage. 2 skud. Og giver du. Oh. Hey, you're cheating. Nå. Så det gik heller ikke så godt. 45. Den gider jeg ikke rigtig helt høj igen. Det tror jeg godt ikke bliver meget bedre. Men lad os komme videre til den næste. Okay guys. Så den her, det er altså, hvor vi må ikke bevæge os. Så nu skal vi vælge et eller andet træ, vi skal være i. Og det skal vi altså være i hele gamet. Vi må ikke bevæge os, selvom zonen, stormen kommer ikke. Så nu ser vi, hvor langt vi kan komme. Om det her, det er det, der er bedre end Skybase. Eller om Skybase, det er bare den bedste. Jeg tænker lidt. Jeg synes tit, den plejer at gå sådan herover af. Så jeg overvejer lidt det der træ. Men det er også bare.
imellem nogle rimelig store områder. Så jeg er også sådan lidt med det her træ her. Der sker ikke lige så meget herover. Så lad os prøve at lande her. Og se hvad der sker. Oh shit, det er et gudspot. Det her det er et gudspot. No way, jeg seriøst bliver opdaget. No fucking way. Okay, her der kommer en timelapse over, hvordan det kommer til at gå i gamet. Okay guys, det ser ikke helt godt ud med zonen, gør det. Det ligner godt nok lidt, at stormen den rammer os nu. Det kan godt være, at det havde været bedre, at vi måske var med herover af. Så bare ikke det ret tit. Zonen plejer at være herover af. Men ja, altså, det ligner, det bliver en top 18-17 stykker. Så ja, tilbage til timelapsen. Oh no guys, vi dør om et øjeblik. Hvorfor? Nå, det var så det. Top 12 ark. Det er lige så godt som med Skybasen er det. Altså, det er det samme af det. Hvis man bare er heldig med zonen, ikke, så tror jeg at det kunne være bedre end Skybasen. Okay guys, så for den sidste her, der bestemmer hjulet altså hvilken farve vi skal bruge. Så lad os se hvad det bliver. Og det bliver blå. Det er nok at det bedste man kan få af det. Så nu må vi kun bruge blå våben. Lad os se hvor langt vi kan komme med det. Så vi må jo kun bruge blå våben, må vi. Så lad os lige se om der ikke er nogle blå våben. Der er en her. Blå våben. My god. Ej, det har taget så mange forsøg at bare få et blåt våben. Jo. Okay, jeg er nok lidt træt af at ramme mig selv der. Det er pensøs. Hvis han løb dernede, ikke, så han synes, han bliver sød. Nå, så giver han mig bare lige tid til at heal. Han kommer bare op en af de andre steder, tror jeg. Er han inde i huset, eller er han... Nu kommer der fandme en mere. Mino her. Okay, nice, de fighter. Der kommer en mere. What? Det var en skraldespand. Hey. Hey.
Jeg er 1 HP. Nej. Var der ikke en der? Wait a minute. Åh, shit, han så mig. Let's go. Hvad fanden er det? Nej tak. Jeg synes ingen der har en blå shotgun. Hvorfor er der ingen der har en blå shotgun? Og fuck, jeg blev sur, hvis jeg lige var død af en, der var 1 HP. Jeg har lige dræbt 2 med 1 HP. Fuck, jeg blev sur. Nå, okay, ja. Fuck! Okay. Så 18. pladsen, hvor det kun er blå våben. Så, ja. Jeg ved ikke. Jeg vil sige, at det var bedst at gemme sig i 3. Det var så det, guys. Hvis I synes videoen var god, så please like og subscribe. Det hjælper fucking meget at gøre det. Og så ses vi i den næste.